Hej folks, mit navn er Christian, og jeg arbejder med A Box of Matches her, hvor jeg hjælper mænd til at få langt, langt bedre datingresultater. Både på Tinder og Happn og så videre, men altså også i virkeligheden. Den her video, det er lidt en suppleringsvideo til den, jeg lavede sidst, hvor jeg snakker om, hvad du i hvert fald ikke skal gøre. Vi kommer med en kæmpe liste over alle de fejl, mænd de laver på Tinder, som kvinder de hader. Du kan se den, er det her, eller her, jeg tror det er her. Der kan du lige prøve at gå ind og se den. Og så i den her video, der skal vi dykke mere ned i, jamen hvordan kan du så gøre? Men først, jeg har nemlig allieret mig med et par af mine veninder og fået lov til at låne deres profiler, Tinder-profiler. Og så har jeg taget en masse screenshots af alle de frygtelige beskeder og alle de kedelige beskeder, som de får. Og det vil jeg godt prøve at vise dig i den her video, så du faktisk kan se, hvad er det egentlig, du er op mod, altså de andre, hvad de andre fyre, de skriver på Tinder til kvinderne. Fordi det er røvsygt. Det kræver egentlig ikke så meget at skulle skille sig ud, men det er vigtigt at vide, hvordan man skiller sig ud. Og det kan du prøve at se med her. Fordi det kan faktisk være, at du selv har prøvet det her med, at du skriver en åbningsbesked til en kvinde. Det kan være, at hun ikke svarer. Det kan også være, at hun svarer, men så stopper hun med at svare efter et par beskeder. Det kan også være, at I faktisk er gået så langt og fået sat en date op, men så flækker hun. Hun ghoster. Hun stopper med at svare dig simpelthen. Så prøv lige at slå lydlapperne ud, og så lad lige vise dig i den her video, hvad du ikke skal gøre. Men jeg kommer selvfølgelig også til sidst med, hvad kan du så gøre, hvor jeg viser en masse uddrag fra mine egne beskeder på Tinder. Så følg lige med. Her den anden aften, der fik jeg allernådigst lov til at logge ind på min venindes Tinder-profil for en hel aften. Følge lidt med i, hvad fyrene egentlig skriver til hende. Og jeg kan allerede nu sige, at jeg er ved at blive fuldstændig sindssyg. Jeg tror, jeg loggede ind omkring klokken 5-6 stykker, og jeg lå så film senere hen. En god afslapningsaften. Det er rart. Masser af blandt andet til ligge. Og så, altså jeg var ved at gå mok, fordi der kom bare beskeder, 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 beskeder. Nu skal vi prøve at høre nogle tal her. Jeg tillader mig lige at læse op. På en aften mellem klokken 5 til klokken 23, der fik hun 126 beskeder fra fyre på Tinder. Altså det vil sige, både nye, men også folk, der skrev igen, fordi hun ikke har svaret dem. 6 ud af 10 af dem, de var røvkedelige. Det var sådan nogle hej, en emoji, du ser godt ud, bla bla bla, det kommer vi lige tilbage til. 3 ud af 10, det var meget, meget direkte og sådan lidt sexistiske beskeder, hvor du skriver, fuck, jeg godt tænke mig at knælde dig, du ser virkelig lækker ud, nøj, du er fræk, jeg kunne godt tænke mig at gøre ting ved dig. Og så var der 1 ud af 10, der var enten nogenlunde eller faktisk okay, god. Altså beskeder. Så guys, det er det her, I kæmper med. Det er 1 ud af 10 beskeder, hun får ind. Og for at være ærlig, hun havde virkelig også sorteret. Hun var meget kristen, hun swiper. Så hun har sådan prøvet at gå efter de her good guys. Og der er nogle profiler, det er altså lang, lang. Hver, hvor jamen, der er det måske halvdelen af alle beskeder, der kommer ind. Det er bare, skal vi knælde dig og mig i baggården? Hvad siger du til vodka over hypnol? Alle de der klamme beskeder der, det skal vi stoppe med. Nu vil jeg som sagt lige gennemgå beskederne her, og jeg kommer med lidt feedback på dem. Det skal så også lige siges, og det er jo det, der er så svært ved Tinder. Alle kvinder er forskellige. Nogle kvinder, de kan rigtig godt lide at få et kompliment. Andre kvinder, de er ved at kaste op over det, fordi de får bare 10.000 komplimenter. Det er virkelig noget af det, som en kvinde oftest får. Det er, ej, hvor ser du sød ud. Ej, hvor ser du godt ud. Hej, du har smukke øjne. Alle de der. Og det er rigtig, rigtig sødt med en problemet bare på Tinder. Der er sådan en form for jargon. En måde at kommunikere på, og du skal virkelig være skarp, fordi ellers så bliver du... Altså, du får ikke noget svar. Min venindes profil, der lånte i går, hun havde omkring, altså, var det 1200 beskeder, der bare lå, som hun ikke har nået at få svaret på. Hun havde 3-4.000 match. Så nu ved I lidt, hvad I er op mod, guys. Men jeg synes, lad os cut the crap, hop direkte ind i det og få kigget på nogle beskeder. Den første besked her, det er fra Julian, og han skriver, hold da op, et flot match. Han skriver faktisk, hold da op, et flot match, for det skal være helt løgn. Første ting her, det er en konstatering. Det leder ikke nogen sted hen. Hun kan bare sige tak, hun kan sige ja, hun kan sige nej. Han ligger ikke op til noget videre samtale. Det er et nej. Vi går videre. Så er der Frederik her, der skriver, hej, kæft du ser sød ud. Læser du i Aarhus? Han starter ud med at sige hej, hendes navn. Det er rigtig godt at nævne hendes navn, så der får Frederik lidt props her. Men så siger han igen, han konstaterer, kæft du ser sød ud, punktum, punktum, punktum. Lad være med at bænde. Han skriver, kæft du ser sød, lad være med det. Det virker, nej, bare lad være. Så stiller han et ja-nej spørgsmål. Læser du i Aarhus? Ja eller nej? Så hun kunne for eksempel svare tilbage til, hej, kæft du ser sød, læser du i Aarhus? Tak. Nej. For det gør hun ikke. Så er der Dennis, der skriver, hej, og en emoji. Mhm, kedeligt. Så er der Arvid, jeg ved ikke, hvad man udtaler det. Arvid, der skriver, du ser godt nok sød ud.
Igen, han konstaterer, der er ikke noget at føre samtalen videre på. Den duer ikke. Vi skynder os at hoppe videre her. Så er det Emil. Emil, han, det er fløde Emil, vi har på banen her. Fordi Emil, han skriver simpelthen, hvis du er så sød, som du ser ud, så behøver jeg ikke sukker i min kaffe på vores date. Ved jeg godt kan lide, når man er ude at flyve, det er, at man ved, at der er altid brækposer under sæderne, og hvis det går helt galt, så falder der iltmasker ned. Jeg kunne godt bruge sådan en flykabine lige nu, fordi det her, det er simpelthen for fløde. Sorry Emil, den går ikke. Næste besked, det er fra Mutti, og Mutti han siger, hey smukke, du er så flot. Og hun kan svare, hej Mutti, tak. Du er ikke kedelig, videre. Igen, det fører ikke, altså det fører ikke samtalen videre. Han spørger ikke ind, han smider ikke bolden op. Næste besked, det er Martin. Og Martin, han har faktisk fået svar. Det kan være, at min veninde, hun kedede sig. Jeg ved det ikke. Det kan også være, at han havde nogle virkelig flotte billeder. Hvorom alting er. Samtalen hedder, hejsa, skriver Martin med en abe-emoji. Jeg har aldrig fattet den. Jeg er også ved at blive for gammel. Så skriver hun tilbage, hej Martin. Så skriver han, går en flot pige som dig og laver til hverdag. Husk lige ordentlig grammatik. Jeg er receptionist. Hvad med dig? Og så siger Martin, spændende, hehe. Jeg er ved at uddanne mig som maskinmester. Og hvad så? Lad os tage den fra toppen her. For det første, så staver han skriver ikke med stort i nogen af sine beskeder. Grammatik, stavekontrol, guys, I skal have styr på det. I bliver nødt til det. Det er så lidt, det ved jeg godt. Og det er så ubetydeligt en ting, men det betyder noget for kvinder. Ikke? Så få lige styr på den. Han skriver bare hejsa. Det er røvsygt og røvkedeligt. Det fører ikke nogen steder hen. Igen, han kaster ikke bolden op. Og så skriver han, går en flot pige som dig og laver til hverdag. Det er røvsygt. Det er hverdagssnak. Det er, hvad laver du? Hvad kan du godt lide? Og hvad kan du godt lide at lave i din fritid? Hvilke kæledyr havde du som barn? Bla bla bla. Det duer ikke, guys. Lad være med at snakke om kedelige hverdagsting. Lad være med at snakke om alle de her frem og tilbage. Hvad kan du godt tænke dig at lave? Bla bla bla. Ha' noget sjov. Vi skal have noget sjov ind i samtalen. Fordi han spørger, hvad laver du? Så svarer hun bare, jeg er receptionist. Og så skal hun selvfølgelig spørge, hvad er med dig? Og så skriver han, spændende. Jeg er ved at uddanne mig som maskinmester. Og hvilket svar forventer han? Hvilket svar forventer han her? Det er, altså, jamen okay, han kommer med et stykke information. Han spørger ingen gang tilbage. Så I kan godt se, samtalen er død, og ganske rigtigt. Hun svarer ikke. Lørdag den 2. marts, søndag den 10. marts, sender han en... Den døde Martin. Sorry to say. Det næste her. Daniel, du vinder fandme præmien for mest, for største dovenhed nogensinde. Emoji. Videre. Det er røvsygt, simpelthen. Så er der Rasmus, og Rasmus, han er en sød fyr, kan jeg sige. Han skriver den 12. december. Hej. Hun svarer ikke, så skriver han mandag den 25. februar. Fuck dig. Det er noget, der giver date, det der, drenge. Det er noget, der giver date. En god, solid fuckfinger, det ved kvinderne lige hvad, og hun... Nej. Nej. Rasmus, fail. Det er yndeligt, det her. Lad være med at svine folk til, selvom det ikke svarer. Det er din egen skyld, når du er så... Når du ikke er så god til at skrive beskeder, så er det din egen skyld. Så er der Mads, og Mads, ham kan jeg faktisk godt lide, for Mads, han giver sådan en form for service. Mads, han skriver nemlig her, så blev det lørdag, hvis man nu havde glemt det. Det kan jeg godt lide. Men jeg ved ikke rigtig, hvor du vil hen med samtalen, Mads, for jo, det er lørdag. Fedt. Og lige for at følge op på den, så har vi altså også Frederik. Det kan være Mads og Frederik, de er venner, fordi Frederik, han skriver nemlig, klokken er lige nu 02.08 fredag nat, og solen kom lige frem på min skærm. Han leverer igen sådan en form for kalenderservice, og så bliver han lidt fløde, fordi han siger, at solen kom lige frem på min skærm. Frederik han er tydeligvis i byen, han er tydeligvis fuld, og så tænker han, nu giver den lille, nu skruer vi lige op for de her sådan, fløde replikker, og Frederik, det virker ikke. Det skal vi lade være med. Og så er der lige en, nu kommer jeg lige lidt tæt på, fordi det her, det irriterer mig lidt. Der er Daniel her, han bruger en af dem, jeg har set allerflest gange, Icebreakers, hvor han skriver Titanic. Undskyld, dårlig måde at bryde isen. Nu siger jeg lige noget. Jeg er ikke gigantisk fan af filmen, men jeg har dog set den. Og det er isen, der bryder Titanic. Det er ikke Titanic, der bryder isen. Prøv lige at tænke lidt over den gang. Så har vi også Frederik. Frederik han er en aggressiv satan. Han skriver, er du frisk på lidt frække snaps, tunge emoji og engle emoji? Du ser virkelig dejlig ud. Ja, for så er hun klar på frække snaps nu altså. Nej. Det spørger du ikke om i første besked. Okay, lad os lige hurtigt tage den der med at skrive de frække beskeder. Jeg sagde jo, at min veninde her, hun havde virkelig sorteret godt ud. Så der er ikke ret mange af de der dem, der ikke kan finde ud af at skrive normale beskeder. Altså dem, der skriver frække beskeder. Dem er der ikke så mange af her. Men der var lige Frederik, der lige snedte sig ind bagom her.
Det virker måske, lad os sige, en ud af 100 gange, at der så er en kvinde, der skriver, yes, det er frisk på, og så mener hun det virkelig også. Så I kan selvfølgelig tage det sådan, jo, men så bliver ved med at gøre det der, skriv de der frække beskeder. Fordi så finder I nok en på et eller andet tidspunkt, men I brænder 99 andre brugere. Så mit råd, lad være. Så guys, nu ved I, hvordan det ser ud. Det her, det er bare et uddrag af alle de beskeder, som kvinderne de hele tiden får, og de får så mange af dem. Så altså, nu kan du se, hvorfor du skal prøve at skille lidt ud. Fordi hvis vi nu siger, at hun får, hvad var det, jeg sagde, 126 beskeder fra hun ind sådan en aften, af de der hej, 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 smukke, alle de der røvsyge, nogen der, ikke også. Så hvis du nu skiller dig ud, så kan det faktisk være, at hun åbner din besked, og det kan ovenkøbet være, at hun så også svarer på den, hvis den altså er god. Så lige lidt opsummering her. Du skal undgå at bare skrive hej. Det er røvsygt. Du skal undgå at skrive ja-nej spørgsmål, og du skal gøre det personligt, og så bruge noget humor. Nu har jeg selvfølgelig snakket en masse om, hvad du ikke skal gøre. Så nu vil jeg også lige vise nogle eksempler fra mine egne Tinder-samtaler, så du kan se dem. De åbningsbeskeder, jeg bruger, det er lidt forskelligt. Du kan selv, altså hvis du vil, du kan copy-paste den, men jeg vil altid anbefale, find på din egne. Den første af mine egne åbningsbeskeder, det er en, jeg har brugt rigtig meget. Med super fede resultater. Du kan både bruge den som åbningsbesked, men du kan altså også smide den ind midt i en samtale, hvis samtalen for eksempel er ved at dø ud, for ligesom at smide noget nyt brænde på bålet. Så nu skal I bare se her. Hej, Laura og Mathilde. Hvilken af dine veninder er du? Den søde? Den klodsede? Den sjove? Den frække? Eller hende, der generelt aldrig helt fanger, hvad der foregår? Hun svarer sig tilbage. Den sjove og den frække, vil jeg nok sige. Her må du ikke hoppe i fælden og bare skrive noget direkte frækt til hende. Prøv i stedet for at så betvivle lidt ved at sige, interessant, tog du ellers ikke for at være den frække type, men der kan man bare se. Fordi rigtig mange fyre, det vil bare hoppe direkte i og sige, fedt, du er frække, skal vi knalde. Det duer ikke. Så skriver jeg så ind videre, så er du en Disney-pige eller en 50 Shades-tøs? Og hun er sådan lidt betænkt, så ved det, så hun skriver sådan, nå, hvad tog du mig så for? Og her kan man bare skrive, jamen, jeg tog dig i hvert fald ikke for at være den frække type, jeg tog dig nok mere for at være den søde, lille, måske lidt stille og generede type. Det er meget, meget dømmende selvfølgelig, og jeg aner ikke, hvilken type hun er, men vi leger bare her. Det er det hele handler om, det med at flytte over tekst, vi leger bare. Det næste, det er en klassiker for at få hendes Snapchat eller Instagram inden for de første 4-5 beskeder. Jeg skriver her, hallo Josefine, truth or dare? Alle kender det, sandhed eller konsekvens, ikke? Hej så Christian, definitely truth, skriver hun så, fedt nok. Så skriver jeg, perfekt, godt valg, hvad er din Snapchat? Så nemt kan det gøres. Igen, det er ikke alle kvinder, der vil gøre det overhovedet, men jeg har haft virkelig gode resultater med det. Og hun sender så sin Snapchat hernede, så siger hun, er det min tur? Så siger jeg, sådan, men husk, ingen øjenbilleder før efter 22. Haha, lidt humor, ikke? Yes, så er det din tur, frøken. Cool, det skal jeg nok huske, truth eller dare, og så kører vi bare videre. Lige en note til den. Hvis hun siger truth, så spørger du bare, okay, hvad er din Snapchat? For du udfordrer hende til at sige sandheden, så hvad er din Snapchat? Hvis hun siger dare, altså udfordring, så siger jeg bare, fedt, jeg udfordrer dig til at give mig din Snapchat. Den næste her, min multiple choice, den er fantastisk. Jeg har brugt den så mange gange, men den er altså også ved at være brugt godt om, i hvert fald her i Aarhus. Så du kan eventuelt skifte ned med nogle andre ting i hvert fald, så det ikke er fuldstændig det samme, der står. Du skriver, halløj frøken, hvad vil du helst have for mig? A. En lækker date på en restaurant med vin. B. Dybe og meningsfulde samtaler. Eller C. Sammenhængende orgasmer. Hun skriver så D. Det kan være, hun vil have alle sammen. Og det er jo så der, jeg siger, oh, you want the D? Gotcha. Og hun griner, og hun giver mig en knytnæve ting, og så er vi i gang. Og hun kan godt selv se, der kvarede hun sig fandme. Den næste her, den tager lidt pis på det her med mange fyre, de sender dick pics. Den virker rimelig okay, men du skal fandme være god til at follow up på den, vil jeg så sige. Jeg sender en gif, men det er fordi, den kommer i sammenhæng med en besked. Jeg sender en gif af en lille ælling, en and. Og så skriver jeg, hey Sofie, min ven, der hjælper mig med det her Tinder-halløj, sagde til mig, send hende et dogpick, det vil hun elske. Han nævnte også noget med en dum autocorrect-fejl bagefter, men pyt nu med det. Så hvis I ikke forstår den, så er det fordi dickpick og dogpick ligger op af hinanden, og så siger man, at min autocorrect den rettede dickpick til dogpick, et andet billede. Og så skriver hun, hahaha, wow. Man kan sige, at du er ret heldig med hans autocorrect, så er i hvert fald noget gladere for anden end det andet billede, du vil have sendt. Og så er samtalen i gang. Haha, ja, det var heldigt. Så hvilken af dine veninder er du så? Den søde, den sjove, den klodsede. Så kan du køre den videre. Wi-Fi-koden. God gamle Wi-Fi-kode. Jeg skriver noget pluderplader. Jeg skriver SEY82DNJ. Så skriver hun, hvad for noget? Hun er ikke helt sikker endnu. Ja, så har du min Wi-Fi-kode, når du kommer på besøg. Du er da egentlig meget praktisk, skriver hun så. Helt vildt. Så skal jeg bare vide, om du er mest til rosévin eller rødvin. Det må være rosé, så. Nemt. Effektivt. Så kører vi den videre. Guys, den næste her, ja, det er en faceporn.
Hvis man bruger copy-paste beskeder, så husk lige at ændre navnet. Det er bare lige for at sige det, ikke? Så jeg skriver her, Christina, vi har efterhånden matchet et par gange nu, og det havde vi også, så skal vi ikke gøre noget ved det med et par glas vin-emoji, vin-emoji, vin-emoji. Og så skriver hun, som hedder Pernille, hun skriver, hvis jeg dog bare hedder Christina. Ja. Så guys, lige for at opsummere det her. Du kan bruge nogle af de her copy-paste beskeder, men det vigtigste det er, at du gør det sjovt. Og hvis du også kan gøre det en lille smule personligt, det allerbedste det er at droppe de her copy-paste beskeder simpelthen. Skriv noget, der har noget at gøre med hendes profil. Noget med hendes billeder, noget med hendes profiltekst, noget med de hobbyer, hun laver på hendes billeder. Det er det allerbedste. Men nu fik du lige et par af mine copy-paste beskeder, fordi så har du noget, du kan arbejde med til at starte med. For ligesom at få inkorporeret den her måde at skrive på Tinder. Jeg håber, du fik noget ud af det og blev inspireret i hvert fald. Det er jo det, der var det vigtige med det hele. Og nu ved du, hvad du kæmper altså imod med alle de andre mænd, der skriver de her røvsyge beskeder. Og nu ved du, hvor vigtigt det er at skille sig ud. Hvis du sidder og ser den her video inde på YouTube, så gå ned i beskrivelsen, hvor jeg poster et par links til min hjemmeside. Min blog for eksempel, der har jeg en masse om gode billeder, gode profiltekster, sjove åbningsbeskeder og alt det her med at være på Tinder. Der er en masse derinde. Men jeg synes, du skal starte med, det poster jeg også lige et link til nede i beskrivelsen. Hop ind og hent min gratis Tinder guide, hvor jeg netop siger, for at få succes på Tinder, hvilke billeder skal du have, hvordan skal de se ud og hvordan opsætter du en sjov profiltekst. Alt sammen i min gratis Tinder guide. Og hvis du så sidder og tænker, jamen du har måske ikke nogle gode, sådan virkelig gode billeder, som man skal have, så kan du skrive til mig, fordi jeg er også fotograf, så kan jeg altså komme ud og tage nogle fede Tinder-billeder til dig. No problem whatsoever, simpelthen. Så jeg håber, guys, I fik noget ud af det her. Hvis du godt kunne tænke dig flere af den her slags videoer, så husk at trykke abonner hernede, fordi så får du automatisk besked, når der kommer nye videoer. Det var alt for mig i dag. Tak skal I have, fordi I så med.